fisk i normalt om sommeren. Så er der helt fyldt op. Der lugter ikke af noget nu, det er bare, der er lidt småting, som ikke er færdige. Men normalt er den fyldt helt op med fisk. Fuck, skal Kom. Nu går vi ned og ser på røgeovnen her. Det her, det er altså helt på Jakob. Det er restaurant. Skal optage alt sammen, eller hvad? Ja, du skal optage det hele med. Nej, men det der bliver skubbet til, at jeg er i gang med en optagelse, mand. Ja. Dang, mand. Træk vejret, når sådan noget sker. En køleboks mere her. Bum, bum. Og en fryseboks. Bum, bum. Og der er minus 20 grader inde. Så ud med jer. Okay, lad mig. Ja, okay. Lad lige Luk for det shit. Det er faktisk nogle gange sådan om sommeren, så stiller vi os her ind med vilje og lukker døren. Fordi så varmt der. Jeg synes ikke faktisk, det er særlig koldt. Jeg er kommet i gang, så jeg skal komme hjem. Så. Kom indenfor her. Hvor ulækkert. Ej, for hvor ulækkert, man siger bare. Fej for satan! Ej, det dufter fucking. Det her, det er makrelbuller. Jeg spiser makrel. Det er en flot makrel. Ja, fordi på næsklemmer. Ja, du føler nogle næsklemmer frem til de unge mennesker, Niels. Sådan. Det her, det er en makrel. Det er den allerhurtigste fisk, næsten vi har hjemme næsten efter hornfisk. Og dem her, dem ryger Kenny en hel masse af, så. Må du lige tage billeder af den der Karl der? Hvorfor skal jeg det? Kyssemund. Ja. Hvor ulækkert, Paris. Så hænger han dem op, så de hænger jo gennem øjet med sådan en pind der, som jeg sagde til jer, det der stativ, så hænger de sådan. Ved du om det er en han eller en hund? Seriøst, er det en han eller en hund? Man kan prøve at sprætte den op, så kan vi se indeni, hvad der er. Må vi det? Jeg vil gerne. Jeg vil sprætte den op. Jeg vil sprætte den op. Vi prøver den. Nej, jeg vil sprætte den op. Så prøv at sprætte den op. Ja, jeg vil gøre det. Du starter hernede, og så skærer du stille og roligt op igen. Prøv så at se her. Inde i sådan en fisk her. Oh my god! Prøv så her. Der ligger Rovn. Det er en dame. Det må det jo være, ikke? Jo, hvis der er oveni, Det er Rovn. så er det en pige. Det er en pige. Fordi jeg har brillen af. Det er faktisk ikke. Det ved Kenny nok mere om. Det sidder heroppe i stedet, tror jeg. Det er ikke hvordan deres blod på. Men så står Kenny her. Prøv at se her. Så står Kenny og renser alt det her hver dag. Så står han og renser ud. Og det er det, jeg sagde til dig. Nu har vi lige fået tømt det der fiskeaffald. Fordi normalt så er der sådan en helt spand fyldt med sådan noget her. Det lugter virkelig af gammel mormor, når det er 2 dage gammel. 3 dage gammel. Har du taget din hjerne ud? Ikke hjerne. Hvor kommer den hen, når jeg også? Lad os se, hvor den står. Hvor kommer kniven hen? Stik til. Stik til. Der kom den. Så er der hul igennem. Se her, der er gælderne. Prøv at kigge her. Gælderne, det er den, der trækker vejret fra fisken. Det er fordi, der er så meget blod i det. Okay? Jeg køber den her med hjem. Ja. Det er jo godt. Kennys virkelig gode ven. Han er røgmester. Og det er ham, der har hele piben herinde. Det er den, jeg kan tage det. Hvis du er en fiskemorder. Ja. Tak. Hvis jeg er en fiskemorder. Kan vi lige se ind i ovnen der? Er I klar? Prøv at kigge. Så kigger du. Jeg skal lige tværs hen. Det er kraftigt med hvor. Det her lugter bedre end hele stedet. Lugter det bedre det her? Det er jo bare ligesom det. Og sidder og laver bål, ikke? Ja, jeg synes, det er sådan, det lugter bedre end hele stedet. Hvordan ryger de? Hvad siger du? Hvordan ryger de? Men nu må se på, at vi bruger de der klodser der, og så laver vi bare et almindeligt bål, ikke? Ligesom nu, og så tørrer vi al fisk. Og så når det er tørt nok, så lukker jeg for skorstenen, så ikke der kommer noget luft her. Og så går alt ilden ud, og så kommer der god røg op. Så ryger de der
Så bliver det røget, og så når der er gået et stykke tid, når det er færdigt, så tager vi det ud. Så er der røget fisk. Til dem, der gerne vil købe det. Jeg tror faktisk, det er den bedste del af jobbet, hvor man skal røge. Fordi det stinker jo ikke særlig Så I meget. se, der er noget torsk, og så er der en masse muslinger. Må man gerne få en musling? Og de er ikke færdige. Nej, når man får den nu rå. Ja, de smager nok ikke særlig godt. Jeg kan godt lide den. Jeg vil bare have den her. Og så er der torskår heroppe, ikke? Ja. Det er sådan, det ser ud, når det kommer fra fisken af. Ikke ligesom det, man køber på dåse. Så er roven nemlig her, ikke? Næste gang, gør I den sådan, for alt det der, som lugter, forsvinder. Så det lugter. Nej, for det der, som Kameraet her. Eksperimenteret her. Så, mine damer og herrer, det er hummeren. Er den i live? Det er selveste Iron Man, det her. Han har skelettet siden udenpå. Der er meget af Er den i live siden den har de der elastikker på? Ja, de er levende. Ja, ja. Hvor er den fanget hen? I Danmark herude i skaber. er den levende? Ja, Den er levende. Hvis en højre, du kan se de der små Ikke endnu. Har jeg slet ikke? Se, det er sådan med en hummer, den har en knuseklo, som er lidt mere rund i det, og så har den en fangeklo, der fanger det, den skal knuse. Fanger den noget, så maser den det i stykker med denne her. Så kører den det ind i munden herovre. Og når hummer, det er hunhummer, og de har æg, så ligger alle æggene her. Fuldstændig sorte æg hernede. Få lige åbne til at åbne sig, Chris. Det er en flot farve, der er det. Chris, få lige åbne munden til at åbne sig. Jeg tror lige, den åbner sin bagdel. Vi kan kilde. Er den levende? Ja, den kildes. Den er levende. Fuck dog, den der idiot, mand. Nej, for helvede, Chris, mand. Kan du være med at få den til at sprøjte på mig? Seriøst, seriously. Skal I være lidt stille, for det er en butik, det her. Der er folk, der kommer ind. Men prøv at se herovre. Her er så alle de ting, butikken sælger. Ja. Det kommer vi til bagefter. Prøv at komme her og kigge stille og roligt ud bag ved Jesper her. Ja, er du noget galt? Ja, tak. Fresh, Hvor er den hånd ud af den? Fresh,